I dag er vi taget på arbejde med Dennis Jørgensen, der er anlægsgartner. Han har et job her i en have hos nogle mennesker, der er ved at komme op i årene. Og det er ved at være lidt hårdt at passe så stor en have. Så hvad har du tænkt dig at hjælpe dem med, Dennis? Vi skal have ryddet en hel masse hernede omkring. Og vi skal have lavet nogle jordstier, der bliver fuld af ukrudt og sådan noget. Det skal vi have lavet om, så der bliver lagt brostenskanter omkring, så det ser lidt pænt ud. De kan godt lide, det skal være lidt romantisk, det skal være lidt pænt hernede. Og så kommer der stenmæl på stierne, så det bliver lidt nemmere at passe for dem. Ja. Og i samme ombæring bliver der sådan lidt ændret lidt på det hernede også, kan man sige. Men man kan jo ikke bare masse herind. Hvad var det første, I skulle lave her i morges? Ja, det var jo et lidt spændende sted, for vi startede med at skulle ind af et smalt hul op ved Rugårdsvej. Og så har vi skåret noget ned af syrenhegn, og vi har været hen og skære et hul i syrenhegnet. Og det er lidt i samarbejde med naboen. De har nogle sindssygt flinke naboer her, hvor vi har fået lov til at myre ind med vores lastvogn og vores kran. Og vi kan godt have det med at fylde lidt, når vi først rykker ud og går i gang. Vi lader maskinerne tage slæbet, hvis vi kan. Så. Men det er lykkedes nu her. Efter en times tid, så har I fået lavet hul ind til haven. Og hvad så det næste, der skal ske? Jamen, nu skal vi så lige have kørt vores gravmaskine ind. Og vi bruger sådan en motorbøger til at køre alle affald og jord og sager ud på os. Og på den måde kan vi så, når vi begynder at grave hernede, så kan vi simpelthen køre det op og læse det af og grabe det direkte ud i lastvognen og få det væk. Så der bliver ryddet op med det samme. Og det er det, der skal ske i dag? Ja, det er det. Det er planen. Hvornår kommer I så med alle de her sten og stenmelen? Ja, måske en gang i eftermiddag. Nu får vi lige se, hvordan det går og hvor godt det går derudad. Men samtidig kan det se bøvlet ud, men når vi først kommer i gang, så plejer det at skride rimelig godt frem. Ja. Så i dag eller i morgen. Ja. Jeg har læst, at 42% af de ældre mennesker, der tænker på at sælge deres hus, gør det på grund af haven. Så det her skulle være en mulighed for at holde ud lidt længere med en stor have. Jamen det er fuldstændig rigtigt, hvad du siger. Vi har rigtig mange kunder, som gerne vil gøre deres have nemmere at have med at gøre. Og hvis de skulle være lidt i tvivl, når vi snakker pris, så plejer jeg at fortælle dem, om de ved, hvad en ejendomsmægler koster. Så hjælper det lidt igen. Ja. Og ellers så har vi da nogle gode, vi kan anbefale. Ja. Men de fleste er også glade for at bo i deres hus, så det gælder om at holde ved så længe som muligt. De er meget glade for at bo her i Coop. Folk vil ikke ret gerne flytte herfra, og hvis de skal flytte herfra, så vil de gerne blive i Coop stadigvæk, hvis de skal flytte fra deres eget hus i hvert fald. Og det er, men de vil rigtig gerne blive i husene. De skal nå til det punkt, hvor de lige også er villige til at ofre noget på det, når de selv har gået arbejde med det. Så det er almindeligt for dig at være ude og gøre en have nemmere for ældre mennesker? Ja, det synes jeg, det har vi mange opgaver med, og de kan godt nogle gange gribe om sig. Det kan de godt, ja. Jamen, vi vil følge med dig sådan undervejs. Hvor lang tid regner du med sådan et indgreb, hvor jeg lige vil sige, vil tage? Lad os nu se. Lad os se, hvordan det ser ud i morgen sidst på dagen. Så vi, eller onsdag. Nu må vi se. Det bliver også temmelig varmt i morgen. Det kan være, vi går lidt ned i tempo der. Jamen, så er det jo dejligt. Der er masser af høje træer, der giver skygge hernede. Det er skønt, der er skygge hernede. Det har vi tænkt på. Ja. Så vi glæder os. Så er vi kommet herned i haven, og der ligger nogle kæmpe store sten der. Hvad er det for nogen? Ja, kæmpe store. Det er jo så brosten, og det er det, vi regner med at lave kanten af rundt, så der kommer lidt styr på det, der er hæk, og det, der skal være gangarealer. Og hvis man kigger herover, så er det sådan lidt ja, rodet, kan vi jo godt sige måske. Og det regner vi med at få noget styr på med en kant heroppe af, og vi kører bagom, hvor vi har ulen siddende heroppe, bagom bænken derover, og så kommer der stenmæl på det hele. Og vi regner med, herovre ved bænken og betonbordet, der lægger vi nogle chaussé-sten som en lille belægning, så man får en lille hyggelig plads. Så man ændrer området fra at være lidt et måske kedeligt og rodet hjørne i haven, til at blive lidt aktiv. Og når det så bliver varmt, så kan man lige sidde hernede og nyde et glas vin, eller hvad man nu har lyst til, skygge hernede. Ja. Så det kunne godt være en idé. Så kan det være, at man også kommer til at kigge lidt mere på uglen. Ja, det kunne godt være, at vi har en meget flot ule siddende heroppe. Den skal vi have lidt mere til ære og værdighed. Ja. Ja. Og så videre her, der er også masser af ukrudt, der kan gro op her. Ja, der piller vi alle de her kampesten op og ruller ind, og så får renset op i kanten. Og så bliver de faktisk lagt tilbage igen
mener jeg, vi har aftalt med kunden. Og så kommer der stenmel ind under, så det også kommer til at ligge og se ordentligt ud. Her står der bare et gammelt træ. Ja, jeg tror den forsvinder. Den snupper vi lige med gravmaskinen, så er den væk. Og så laver vi en pæn kant bagom her, bagom bænken også, så der ligesom bliver en helhed hernede. Ja. Så der er ingen grund til at beholde den til noget som helst. Det vil sige, at hele det her hjørne hernede bliver meget nemmere at holde? Ja, det skulle gerne være planen i hvert fald, ja. at det gør. Ja. Bjarne flytter de store marksten ind på midten. Jorden i området med planter og ukrudt graves væk i 10-15 cm dybde og køres hen til lastbilen. Fra lastbilen læses stabil grus i motorbøren, som lægges som bund, inden stenmælen kommer på. Den fordeles både med grab og skov. Den opgravede jord læses på lastbilen og køres væk. Bjarne gør klar til at lave kanten med de store kantsten. Han graver rent og lægger beton i randen, inden han udvælger de rigtige sten med den rette kant opad. Imens tager vi ud og kigger på et af de andre haveprojekter, som Dennis har lavet. Så er vi taget hen på Pederstrupvej, hvor du også har lavet en have. Men den skulle være let at passe. Der er bygget et helt nyt hus. Og så lå der... Ja, hvad var der egentlig bagved? En pløjemark, eller hvad? Ja, da vi kom, der var det jo sådan en blanding af stube og træer og rødder. Og så har den gamle banelinje i Coop jo faktisk ligget ind over grunden også. Det var egentlig det, vi lidt startede med. Der var et gammelt hus, der havde været brækket ned her også. Nogen kan måske huske Ove Stavns hus, hvor han havde togværksfirma med P. Rålund. Og det lå faktisk på grunden her førhen. Hvordan så det ud?
Altså selve grunden. Ja. Ja. Jeg har hørt noget om, at du skulle flytte en masse jord. Ja, det er korrekt. Vi har lavet, vi har sådan mere eller mindre lavet om på grunden jo. For der var en skråning på daværende tidspunkt, inden vi kom ud. Den var nærmest inden, hvor huset ligger nu. Hvor vi var inde og flytte en enorm masse jord og køre ned i den anden ende af grunden for at få grunden nogenlunde plan og fornuftigt arbejde med. Og ja, meget af det var noget rigtig dårligt jord, vi har byttet rundt på, og noget er fyldt op, og simpelthen for at prøve på at forbedre hele grunden. Ja. Kommer noget af det jord, vi ser her på skråningen bagved fra byggeriet? Nej, det gør det egentlig ikke direkte. Der har vi faktisk fået leveret noget bedre jord til at trukke på skråningen. Det var vi simpelthen nødt til, for ellers havde vi ingen chance for at få noget som helst til at gro her. Var det så vanskeligt jord? Ja, det må man sige jo. Det er grus og sten og gammel banelæg, meget af det. Så det har været en opgave, kan vi godt sige, at få det lavet. Så skal man også tænke sig rigtig godt om, hvad det er for planter, man skal have på. Ja, og så skal vi også helst prøve at få det lidt pænt til lige med. Ja. Så det er ikke noget, vi planter kaktus i det hele jo. Nej. Men skråningen her, som vi har lavet nu, der har vi jo så sat nogle partysæbletræer, og der er plantet nogle buketroser i forskellige farver. De kæmper lidt for at komme i gang her, men det skal nok komme. Vi glæder os til, når det sådan rigtig kommer op og blomster herude. Og ude foran er det også en meget enkel stil. Ja, det er det. Der har vi jo plantet nogle grupper med søjleeg, for ligesom at da huset er lidt højt, og så for at bryde ind til huset, og omvendt også, så det ikke kommer til at fylde hele haven. Det er derfor, det er søjleeg, at vi har plantet. Og også nogle lettere træer ved garagen. Ja, det er troldakage, at vi har sat rundt omkring ved garagen og ved indkørselspartiet og indgangen. Ja. Men når man ser huset her og haven, så kan man slet ikke forestille sig, at hvordan du har brugt dig ad med at få huset op i det her niveau, fordi egentlig ligger det jo, var det ikke lavere end vejen? Ja, hele grunden, den var sådan set, eller huset, det gamle hus lå omkring 70 cm lavere end vejen, og det nye hus, så ikke mig, der har fået det op jo, men det er så blevet hævet til 70 cm over vejen, og der var vi jo så nødt til at prøve at følge med grunden, og det synes vi, der er lykkedes. Ja. Og det er let at passe det her? Ja, nu er det jo ejeren, der passer det, ja. Men det mener jeg, det er, vi har gjort, hvad vi kunne for at gøre det forholdsvis enkelt og nemt at passe. Og nu må vi jo godt røbe, at det er jo ikke unge mennesker, det plejer at være unge mennesker, der bor med sådan noget enkelt noget. Der er faktisk nogen i samme alder som dem, du også arbejder ved hen på Rugårdsvej. Ja, det kan vi godt sige. De er unge af sind, men dåbsattesten den er lidt deroppe af, så de vil gerne have indrettet hus og have, således at de uanset hvad eventuelt i fremtiden, så kan de blive her og nyde området her. Ja. To forskellige stile, men samme aldersgruppe. Ja, det kan man godt sige. Ja. I dag er det anden dagen på det her haveprojekt i Coop. Og Dennis, hvor meget nåede du egentlig i går? Jamen, vi havde en hel masse transport af materiale og udgravning og forskellige ting. Vi har gravet al jorden af her i området og fået den kørt ud til hækken, så vi kunne grabe den ud over på lastvognen og få den væk. Fået kørt stabil grus ind i bunden af området, fået det vibreret, og vi har fået løftet al brostenen ind i haven også. Og er i fuld gang med at sætte dem nu, så vi får rammen lagt i området. Ja. Ja. Hvorfor lægger I stabilgruset nederst? Der skal jo noget stenmel på. Ja, det er jo for at stabilisere bunden, og også der er grænser for, at stenmel er forholdsvis dyrt. Stabilgrus er lidt billigere at bruge i forhold til stenmelen, og så også, så stenmelen kommer til at ligge ordentligt fra starten af. Det er jo nogle kæmpe sten. Hvor får man egentlig så nogen fra? Brostenene? Ja. Nogle af dem har angiveligt ligget ude på Sønder Boulevard. Jeg kan ikke garantere, at alle sammen har, men det er jo brugte brosten, så det er altså nogle, vi har skrabet lidt sammen gennem tiden. Og de er ikke så nemme at få fat i, som de har været. Nye, grå brosten kan man få mange steder, men til det her område, der passer det rigtig godt med de brugte brosten. Og kunden kan godt lide det, de brugte brosten. Det er sådan lidt mere romantisk, lidt mere charmerende. Og det er de er tunge. De vejer lidt, det må vi sige. Det gør de. Hvad er så planen for denne her dag? Jamen i dag,
der er vi i fuld gang med at få sat brostenskanten, som bliver sat fast i beton. Og Bjarne, som vi har herovre i fuld gang i skyggen, han er ved at sætte brostenskanten. Og han har allerede fået lavet en tredjedel eller sådan noget nu. Så det går godt fremad. Og hvad så bagefter? Så skal vi have sat nogle mindre sten, granitsten, chausséesten, som kommer til at stå over omkring bænken, ja, over i krogen derovre. Og så der bliver sådan en lille belægning under bordbænksættet. Og så bliver der jo så sluttet af med stenmel, der bliver vibreret op på hele området. Så det er nemt at vedligeholde. Ja, vi har jo set haveprogrammer, hvor man kan lave en have om på 3 dage. Det her går nærmest lige så stærkt. Nå, det ved jeg ikke, om det gør. Det kommer an på, hvor meget der er. Og der er jo også noget ude i kulissen i de haveprogrammer, men lad os sige det sådan, at vi er nødt til at bestille noget, når vi er her. Vi kommer jo ikke for at gå og hænge, jo. Så har I også lavet en hvad skal vi sige, en gang herovre imellem noget buskads. Ja, der har vi lige gravet af til en lille gang, der skal belægges med stenmel også. Ja. Og der bliver de eksisterende kantsten stående. Ja. Der er sådan lidt historie omkring dem med ejendommen her, sådan nogle ting, så de skal blive. Og det er fordi, at før var der græs? Ja, der var sådan en lille smalt strimmel græs, som folk så kunne... Den eneste funktion, den havde, det var at gå og slå den, og ikke ret meget andet. Ja. Så, og det slipper de for nu. Ja. Jamen, god arbejdsløs for i dag. Ja, tak. I dag er det tredje dagen af haveprojektet her i Coop. Og Dennis, hvor langt er du kommet? Ja, men vi har jo fået sat nogle brosten hele vejen rundt her i området. Og vi har fået lagt brosten under bordbænksættet herovre også. Og den der fine søjle, der står, det er altså underdelen til et bord. Det kunne ikke helt holde til, at vi flyttede, så det må vi lige få fikset. Og vi vil hen og rense havebænken af også lige med noget tigrens, så det forhåbentlig bliver lidt pænt. Og nu er vi klar til at lægge stenmel på, faktisk, på området. Og det holder ud på, ligger ud på lastvognen et helt læs, at vi skal have kørt ind her. Ja. Og du sagde, der var et lille problem. Ja, det er lidt tørt i det. Det er ikke sikkert, at vi sådan lige kan vibrere det sammen, men så prøver vi at få det vandet til en start. Det er jo virkelig blevet sommer nu, kan vi godt mærke på temperaturer, og det hele tørrer meget hurtigt. Det kan jo være, at der er nogle af vores seere, der ikke ved, hvad der sker med stenmel, når det bliver vådt og vibreret. Nej, det bliver ikke vådt og vibreret. Hvis det er tørt, så vil det støve rundt, når vi prøver at vibrere det. Det kan vi ikke. Ja. Så derfor vander vi det, jævner det ud, og så vander vi det. Og så lader vi det sådan vand, hvad skal vi sige, synge ned, så det bliver lidt fugtigt. Og så til sidst vibrerer vi det, så vi får det fast. Og I er også klar til at lægge stenmel på den lille gang? Ja, det er vi. Og der var sådan en eksisterende murstenskant, der havde lidt historisk betydning på ejendommen, så den har vi lige været hen og rette en lille smule på og rense lidt af, og sådan, så den ligesom kommer lidt til æreværdighed igen. Bliver det fuldstændig fast, sådan noget stenmel? Ja, nu må jeg hellere lave lov for mig, men det bliver rimelig godt. Ja. Det gør det. Og det skulle forhindre ukrudt i at komme op? Altså, ovenfra vil der jo komme noget, men nu har vi fået gravet så meget jord og så videre væk hernedefra, og der var ikke noget dybere liggende ukrudt her, så vi regner med, at det bliver nemt at passe og til at have mere at gøre. Og det skal resten af dagen gå med det der stenmel? Ja, vi har lige lidt inde med naboen, vi skal have fikset også, og der er noget oprydning og nogle forskellige ting, så forhåbentlig ikke hele dagen. Så du regner med at blive færdig her i haven i den her uge? Ja, vi skulle nødt til at slå rod. Nu vil jeg tage hjem til dig, Dennis, og du bor jo i en have, der heller ikke er så meget at lave i, nok fordi du får nok på dit arbejde. Det er sådan en af de her haver, der... Ja... Den passer næsten sig selv, og du har en kæmpe stor sø. Ja, det har jeg. Og den er forholdsvis nem at passe haven. Men en gang imellem, når det stormer og træerne vælter, så er der altså lidt at se til alligevel. Ja. Du har fortalt noget om, at du faktisk har haft fisk her i søen. Ja, vi havde en kunde, der skulle have fjernet en lille havedam, og der var 125 guldfisk i nogle meget søde ældre mennesker. Og de sagde, at dem skulle vi bare tage med hjem. De vidste godt, at det havde en sø. Og det gjorde vi, og vi fik dem lukket ud. Og det var ligesom at se, at køerne kom på græs om foråret, da de kom i det vand her. Men fiskehejen stod her de næste 3 uger, og så var der tomt igen. Er der slet ingen tilbage? Der er nogle ganske få tilbage, og de gemmer sig nede under åkandebladene, hvis de overhovedet kan komme til det. Ellers kommer ja, fiskehejen. For du har masser af åkander. Ja, det har vi. De kommer sådan lidt af sig selv. Det, og lige nu, der er det jo rimelig flot. Det er næsten H.C. Andersen.
Du var ellers bange for, at de ville forsvinde. Hvad var nu det var, grunden var? Ja, her i vinter, der, hvor det regnede så voldsomt, der havde vi en masse grundvand og vand, overfladevand, der løb til søen. Så det begyndte simpelthen at strømme ud med vand med okker i søen her. Så den blev helt grumset, og der blev jeg lidt bekymret for, om vi fik nogle ågekander. Men de kom altså igen. Det var rigtig dejligt her. Sikkert syn. Så jeg har faktisk kun græsplænen, der skal slås en gang imellem, og ja, så skal der fældes lidt træer en gang imellem her også. Og ellers så kan vi næsten få det til at passe sig selv. Det er dag 3, og Dennis læser stenmil af. Det bliver tippet af ovenpå stabilgruset. Det bliver til mange ture, og så skal det bare jævnes. Det gør Bjarne med skovl. Og snart er hele området blevet dækket. Nu skal det stampes og vibreres. Dennis kommer til, og nu skal det lige til slut have en manuel finjustering. Redskaber og maskine samles ind og køres ud til de to lastbiler. Den lille gravemaskine køres op ad ramper op på lastbilen. Det hele er overstået på 3 dage. Bænken er flyttet ind foran jasminbusken. Træstuppen er blevet fjernet. Hæk og buske klippet til. Bag bøgehækken er der blevet lavet en sti. Stien løber bag om træulen. Under bordet og foran bænken også brosten. Hele området omkring ulen er belagt med stenmel. Nu er området meget let at holde. Det er blevet enkelt og overskueligt. Nu er det slut med at luge ukrudt i et væk.